Halløj, halløjs, vi kære, og velkommen til YouTubers Live. YouTubers Live er faktisk et ret gammelt spil. Jeg tror, det var i 2017, at jeg lavede nogle videoer. Det var mega populært dengang. Og hvis du har set min opdatering her i mandags omkring kanalen, så vil du vide, og hvis du har fulgt lidt med, så ved du, at her om lørdagen, så har vi jo haft de her Jeg Tjekker Ud-serie, og den er lige lidt på pause. Så skulle jeg lige finde på, hvad skal vi så spille om lørdagen? Og jeg har bare vildt meget lyst til at tjekke det her spil ud igen, fordi jeg tror, der kommer nogle opdateringer, og jeg tror det, jeg er ret sikker på det, men jeg ved ikke 100p. Ja, det er der. Der er kommet opdateringer, for jeg kan se, det var anderledes. Jeg skulle vælge, om jeg vil være en gaming-youtuber, en musik-youtuber, eller en, der laver mad. Gæt, hvad jeg valgte. Yes, I gættede rigtigt. Jeg skal lave mad. Jeg skal være en madlavnings-youtuber. Måske. Eller det skal jeg. Og vi starter her ved at acceptere. Vi starter her i værelset. Okay, og der er lige sådan lidt her. Og der er rimelig meget musik på. Kan vi gøre noget ved det? Det kunne faktisk være meget fedt. Jeg synes, musikken er lidt høj. Jeg har ingen idé om det. Rotate camera. Okay. Ah, okay. Hold højre knap nede. Okay. Zoom. Okay. Okay, hvis jeg holder midterknappen nede, så kan jeg rotere. Okay, vi skal lave en recept. Okay, get a, go, choose recipe, blablabla. Okay, fedt nok. Your first recipe, yes. Ja, det er fedt nok. Spiller allerede fuld sving. Jeg kunne godt lige tænke mig at finde ud af, hvor det er, at vi skal... at vi skal kan skrue lidt ned for lyden. Ah, det kan også bare skrue lidt ned for lyden her måske. Sådan der. Jeg gør det bare på min flotte mixer her stående. Sådan der. Så kan jeg altid gøre det på videoen efter, når det er. Jeg skal lige se en gang. Sådan her. Okay. Ah. Og jeg har prøvet at lave mand, der ligner mig lidt. Jeg ved ikke, hvis I nu... Han har briller på heroppe. Jeg ved ikke, hvorfor han har briller på. For jeg har ikke briller på. Jeg har linser. Prøv at se. Og lige nu har jeg godt nok heller ikke det der skæg. Men jeg plejer at have det her skæg og ikke særlig meget hår på hovedet. Og blå øjne, og så ligner en, der lige har været på ferie. Og det kan jeg godt lide. Nå, create a new recipe. Hvad skal vi gøre? Hvor skal vi gøre det her? Skal vi se, kan vi gøre noget derovre? Cooking tips. Jeg har ingen idé om det. Det er en kæmpe fail, det her. Okay, create a new recipe. Det er vores mål. Det er fedt nok. Er det køkkenet, eller hvad? Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan noget som helst. Skal vi måske også lige... sætter vi det på pause. Ah, vi kan sætte den på pause. Der kan vi sove. Det er vores mand. Ja. Okay. 6 ud af 6. Ja. Man skal have energi, og man skal have... Og alt muligt andet. Der er alle mulige ting i det her spil. Det er ikke bare sådan lige... back to school. Okay. Cooking tips og student. 28 dage. Student Life 28 finder. Jeg er lige flyttet hjemmefra, tror jeg nok. Nej, jeg bor stadigvæk hjemme. Den sagde et eller andet med, hvor vi var henne. Jeg kan ikke huske. Jeg bor stadigvæk hjemme hos min mor. Og hun er nederen. Det mindes jeg. Det kan jeg huske. Og prøv lige at se. Prøv lige at se her. Kan vi få lov til at spille? Nej, det kan vi. Prøv lige at se, så er der sådan et hul ned. Så hænger vasketøjet derude. Nice. Nå, men vi skal have fundet ud af, hvor vi laver de her ting her. Kan vi klikke på noget af det her? Skal vi have... Jeg kan ikke klikke på noget som helst. Kan vi klikke på dig derop? Jeg kan ikke klikke på noget som helst. Du er lidt irriterende. Nu er spillet lidt irriterende. Nu synes jeg, spillet er lidt irriterende. Fordi vi kan ikke noget. Jeg tror lige, jeg får styr på det her. Og så er jeg tilbage om et øjeblik. Jeg er tilbage igen. Vi skulle bare klikke her på bogen. Create recipe. Okay, og så er der meat lovers, veggies. Politisk korrekt, så skal jeg vælge veggies. Men jeg tror bare, vi tager en beef loin her. Sådan her. Okay, required ingredients. Sådan der, en bøf. Og sådan der. Okay, vi tager en bøf. Og nogle løg. Og så siger vi næste. Ny res. Den er for meget god rating, så. Dejlig bøf. Skal den hedde. Dejlig bøf. Save. Sådan der. Okay, så skal vi lave en video med det. Nice. Skal vi klikke? Vi skal lige se en gang her. Hvad skal vi så? Hvor klikker vi så hen? Vi skal ansynligt klikke på de her forskellige ting. Ja, vi har klikket på bogen, så det er ikke der, vi skal. Kan vi gå ud?
Nej, det kan være heller ikke. Det er sådan lige lidt, det er lidt tutorial-agtigt. Ja, vi skal jo optage videoen først, tænker jeg. Det, okay, det kører da rigtig godt, det her, Svig. Hvad skal jeg med? Det er så svært, at jeg ikke skal have min bøf, og... Og kan vi gå ud i køkkenet, eller hvad? Vi kan ikke få lov til noget som helst, kan jeg lige. Jeg kan godt afsløre, vi kan ikke få lov til noget som helst lige nu. Jeg skal lige se om... Vi kan kun være herinde i rummet. Okay. Kan vi sætte os på stolen? Det kan vi. Eller vi kan godt gå rundt herinde. Ah, okay. Make a new video. Nå, okay. Vi skal vælge herop. New video. Okay, vi det er på bogen igen. Dejlig bøf. Okay, så det vælger vi, og så skal vi sige choose type of video, cooking tips. Ja, vi tager cooking tips, og vi skal bruge det der. Og vi skal bruge den der. Okay, en bøf inde i mikroovnen. Det lyder ikke særlig lækkert. Sådan der. Så laver vi vores første video. Ah, okay. Skal vi se engang. White case. Hvad kan vi... Low resolution. Sådan der. Okay, vi har kun et skodkamera. Okay, fedt nok. Og stationen. Vi har også kun den her. Start recording. Jeg tror ikke, vi har no filter. Fordi det her, vi har ikke noget. Monodirectional. Okay, jeg tror, vi er klar nu. Cooking tips. Ja, vi siger bare det. Cooking tips, dejlig bøf. Sådan der. Advice. Sådan der. Så kan man putte de her. Det kan jeg godt huske. Okay. Top and green. Precision cut. Ja, vi viser, hvor gode vi er til at skære der. Finish recording. Sådan der. Så har vi lavet den. Står der. Lav din video med at... med at putte... vi skal putte dem her ned i. Sådan der. Og... Sådan der. Så har vi nogle effekter, vi kan putte på. En titel. Det er i hvert fald... soft focus måske. Sådan der. Sådan der. Nå, sådan der. Yes, render. Nu skal vi rendere. Ja, og det gør vi. Nu har vi lavet den. Okay. Nu har vi lavet den, og vi har fået et nyt level og alt muligt, og... nice. Publish video. Okay, nu bliver videoen uploadet. Ja, vi skal studere, ellers så kommer vores mor efter os. Hun er sådan... Og nu bliver den publiceret. Fedt. Nu kan jeg mærke det. Nu bliver han en kæmpe stor YouTuber. Kan vi starte? Nu tager vi ud og studerer. Vi bliver nødt til, fordi jeg gider simpelthen ikke have min mor til at hakke på mig. Så vi er ude og i skole, og vi studerer, og det er rigtig godt. Det bliver rigtig godt, det her. Jeg tænker, det bliver rigtig godt, og vi kommer hjem igen, og vi er lidt trætte. Okay, og så kan vi gå ind, let's buy, use your PC shop. Vi kan go shopping. Vi kan gå ind, og så kan vi shoppe. Har vi nogle penge? Og det har vi måske. Cooking gadgets. Okay, en starterkniv. Hvad har vi af penge egentlig? Hvor har vi dem? Vi har $100. Okay. En mixing. Vi har den her. Okay, vi skal nok have en mixing bowl. Det kunne være meget fedt. Sådan der. Så har vi købt den. Yes. Nu har vi det mere. Og ja. Yeah. Man kan købe alt muligt der. First steps. Okay, der kommer alt muligt op herover. Det er sådan rimeligt. Man køber alt muligt, men hvordan ser det ud? Det ser ud som om, vi har masser af energi og sådan noget. Okay, jeg tror, vi skulle til at sove. Lad os lige dreje rundt her, Svig. Så kommer vores nye ting. Sådan der. Open. Nice, vi skulle lave en unboxing video med, at vi lige klarer det. Create recipe, yes. Så tager vi sådan en veggie her. Black pepper. Okay, og vi har ikke noget andet. Det bliver nok skrald. Skal vi købe, kan vi lave en... Okay.
Vi har ikke noget at lave mad af. Det var måske en god idé, Svig, hvis vi også købte noget, vi kunne lave mad af. Go shopping. Sådan der. Market chef, clothing shop, supply food. Den er lukket. Hvad er det her for noget? Beef loin, yes. Vi skal have... Det skal vi have. Og vi skal have rund ris, onion. Og vi skal have en bøf. Sådan der. Bingo bango. Det er fint. Vi lukker lige dig ned. Og jeg tænker, vi skal lige se info. Info. Kan vi se noget? Ligotek mus har vi. Okay, der er lidt omkring vores udstyr. Ikke fordi, at det er så underligt godt. Og vi skal også være opmærksom på, at vores computer kan gå i stykker. Tingene kan gå i stykker, det er ikke så godt. Men hvor kan vi egentlig lige se? Skal vi se? Kan vi ikke få noget? Kan vi ikke få noget at vide? Vi har ikke penge til at opgradere noget som helst. Hvordan går det med vores video? Det kan vi se der. Okay. Ah, der er ikke så meget der. Jeg tror bare, at vi skal vi kan vi lave en ny. Ja, nu har vi fået det hele. Så kan vi godt, vi skal have nogle dem her, og så skal vi have nogle ris. Mm. Kan vi putte mere i? Nej, det kan vi ikke endnu. Det er vi ikke opgraderet til. Ja, den er ikke så spændende. Svamperis. Sådan der. Save, yes. Sådan der. Svamperis, det bliver konge. Åh, nu kommer mor. Kan du så gå i seng, siger hun. Jeg har da været ude og... Okay. Fedt nok. Vi laver lige en video mere, tænker jeg, mor. Ny video. Og vi skal lave svamperis video. Og det bliver en... det bliver bare sådan en cooking tips. Fordi vi kan ikke så meget andet. Og vi skal bruge den her mixing bowl. Og vi har kun den der. Vi har kun mikroen. Sådan er det. Yes. Nu optager vi. Det bliver super godt. Vi kan ikke gøre andet end det der. Så vi starter bare... cooking tips, svamperi, ja. Start recording. Next. Det var den, vi skulle trykke på. Nu går vi i gang med det. Du, murderous look. Advice. Okay. Funny comments. Vi tager den her top ingredients den her gang her. Det var lidt forskelligt. Jeg fandt aldrig rigtig ud af, første gang jeg spillede, fandt aldrig rigtig ud af det her. Lad os prøve at se en gang. Finished 193. Skal vi den ned? Det er rigtigt. Man skal have prøve at få dem her til at passe sammen. Skal vi se en gang. Hvis vi kan få den her ned først, kan vi det? Så passer det fint sådan der. Ja. Sådan der. Sådan der. New record. Vi har fået nogle nye levels i forskellige ting. Sådan der. Og vi er blevet level 2. Fedest. Yes. Og det er jo sådan noget med, at jo højere level vi kommer. Og hvad er det? Hvorfor står den der? Hvad betyder det der? Upgrade info. Hvorfor står den der? Hvad betyder det der? Er det gået i stykker? Er det gået i stykker, mit udstyr? Nej. Rip. Okay, hvad er det her? Det ved jeg ikke lige. Den vil gerne have at gøre et eller andet med den der mus der. Go shopping? Er det det, vi skal? Måske er det, vi skal. Har vi åbnet noget? Vi ser ikke ud, som om vi har åbnet noget op. Hvor mange penge har vi? Vi har ingen penge jo. Vi skal helt sikkert købe nogle flere råvarer. Det er der ingen tvivl om. Rice and pasta. Round rice. Okay, others. Black pepper. Farmers market. Der er forskellige. Okay. Det er bare det hele. Vi kan ikke så meget andet. Kan vi klikke herop? Nej, det kan vi ikke. Okay, vi kan ikke købe noget. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Men det kan være, jeg ved det til næste video, fordi der... Der. Klik der. Okay. Vi har fået nogle nye kort, og... Unlocked items, spread the word. Okay. Og vi har fået 3 ekstra power light bulb. Og det er noget, der er rigtig godt, fordi det er noget af det, vi skal bruge, når vi laver de her videoer her. Så noget med, altså kan vi gøre dem lækre. Vi kan gøre dem bedre. Og vi er ved at blive lidt trætte, så jeg tænker, at vi siger tak for i dag.
Håber I kunne lide videoen. Smag den der like-knap, hvis I gerne vil se mig lave mad herinde. Og ellers så bare have en rigtig fed dag. Pas godt på jer selv, og så ses vi. Hej hej!